Livor har fået sig en helgen, som kendt, mine damer og herrer. Den hellige hånd, der stråler fra disse relikvier, velsignet af selveste pave. Og her, en hellig kald, hjembragt fra det hellige land. Og i dette skrig, et råb af den hellige Jomfru Marias ven, Spiritus Sanctus in Nomine. Og for blot en enkelt sølvmyndige bueborgere. Kan I få lov til at lægge hånd på en af disse skrig og mærke den salige Guds fred, der stråler fra disse relikvier. Og selv de største syndere kan finde frelse, når skærmsiden spiser og rammer os alle. Når Satan og hans